Sygt god sundhed. Hej, vi står foran klasseværelset helt deres skole, og vi skal nu ned til en kantine og møde medarbejder ved navn Sam. Hej Sam. Jamen, goddag. Tak fordi du måtte komme. Var det en fornøjelse, eller jeg ved det? Vil du være så vidt og bræst? Det vil være en meget fornøjelse. Lige nu i køkkenet, der er ved at blive godt rent. Men til daglig, der laver vi mad med små elever fra børnehave og 1. klasse, 2. klasse, 5. klasse. Ja, det er meget sjovt, de hygger sig, og de laver mad. Men her det foregår, at og når man passer med kniv, det er ligesom spider. Du må ikke give kniv sådan der. Ja. Det gør sådan her. Du gør sådan her. Sådan her. Værsgo. Ja. Okay, det er meget nemt. Meget nemt. Vi har mange regler, det er noget andet. Men, så normalt, der kan vi lige at spise fund. Den her kugle er kun fund. Meget fund. Og vi giver normalt, der er nogen, der skal skære i frokken. Ja, frokken. Og så giver vi den til frikvarteret, Vi giver dem alt der. Det er meget godt. Ja. Det er meget sundt. Meget sundt. Og ja. Ja, Sam, hvad så er jeres formål med at have en kantine her på skolen? Jamen, vores formål med at have en kantine på skolen er, at det fordi, jeg har set mange børn, ikke hente mad med til skolen. Mm. Fordi jeg har set, hvis man kan ikke tænke godt med tom mave. Og nogle gange jeg siger børn, de henter Nutella og chokolade og masser af kalorier. Masser. De bliver tyk, det er godt, overvægtige, de dør af kraft, og jeg ved det ikke. Så det, vi har et godt formål her, ved at give dem en sund mad at spise. Ja, det lyder... Og det jeg synes er, at andre skoler, som er under kommunen, burde også have kantiner på deres skole. Ja. Fordi børn, de skal lære at spise sundt. Ja. Okay, Sam. Tak for besøget. Jamen, det var, du skal... Tak for din fornøjelse. Det var en fornøjelse. Vil du have noget, mand? Ja, tak. Du er velkommen med mig. Sygt god sundhed. Held og lykke. Tak. Var det så slemt? Nej. Kom, lad os gå ud og spise noget sushi. Ooh, half.
præcis. Nemlig. Hej, det er Sigurd. Hej, det er Tess Heidi. Ja, det tror jeg også. I morgen tidlig ved 10-tiden? Ej, det tror jeg ikke, jeg kan. Ja, okay. Jeg er lige stået der. Jeg står først op klokken 3. Ved 3-tiden. Yep. Yep, vi ses i morgen. Hej. Hvordan har du det? Jeg har det fint. Ja, som vi aftalte i går, så skulle jeg jo ind og se, hvordan du bor og så videre. Kom ind så. Tak. Nu har vi så køleskabet. Må jeg se, hvad der er i? Hold da op, du har meget smør. Er det det, du spiser til daglig? Det gør jeg. Jamen, hvor er alle grøntsagerne henne? Der er jo ikke nogen. Og tomme pizzabakker og remoulade. Det var godt nok meget. Så må vi håbe på, at du har noget sundt i skabet. Må jeg kigge derinde? Det må vi gøre. Du har også godt været meget sukker. Har der været tilbud? Det var det. Nå. Så kan vi bare begynde med at fylde op poserne. Smide ud. Så tager vi bare fra en ende af. Nu skal jeg hjælpe til. Det hele skal bare. Du kan godt få lov til at beholde de her.